Jeg har også fået nogle spørgsmål fra studerende. Jeg har fået et spørgsmål fra Cecilia, der er i gang med sin kandidatuddannelse på medicin, og hun skriver, jeg har nu en del over under mig over, at der virker til at være enormt dårlig styr på tingene fra administrationens side. Jeg har i mine år som studerende for eksempel endnu ikke oplevet at få udleveret et rigtigt skema. Derudover hører jeg ofte om folk, der oplever, at underviseren ikke er blevet informeret om, at de skal komme og undervise de studerende. Så mit spørgsmål er egentlig, hvad planlægger I at gøre for at rette op på dette? Jeg er glad for at have fået dette spørgsmål, og det er desværre ikke det første gang, jeg har hørt om det. Det er måske ikke helt så enkelt, som det kunne lyde. Der er forskellige systemer, der kan tale sammen. Systemer, der håndterer lokale bookning og planlægning af undervisningen. Og det er selvfølgelig noget, vi skal arbejde videre med. Et andet initiativ er, at vi skal udvikle en portal til de studerende, så de lettere får adgang til de informationer, som man studerende har brug for i sin hverdag. Jeg skal selvfølgelig beklage, hvis man som studerende har haft nogle uheldige oplevelser. Vi gør vores bedste, men derudover vil jeg opfordre til, at hvis I oplever nogle problemer, I tager fat i jeres lokale studieadministration, fordi det er netop den dialog, vi har brug for, og de tilbagemeldinger fra jer, for at vi kan levere en bedre administrativ service.